Hej alle sammen, Peanut her. Vi kommer videre med vores singleplayer, og jeg har en mission, jeg skal lave. Vi skal netop og skaffe nogle materialer. Nogle dejlige nettermaterialer. Og nej. Så der. Og vi skal bruge det her masser af det. Vi skal også til at lave en diarus. Jeg skal bare bruge en stik af det her. Ja. Hov, jeg har sgu mere end stik. Det gør jeg sgu. Det var sgu bare det, vi skulle have. Så skal jeg bare lige... Og jeg skal bruge det senere til at udsmykke mit hus. Jeg får det om det. Ja, som jeg sagde sidste gang. Jeg kan rive den her ned off-cam. Det gør jeg ikke lige nu. Tror jeg, når jeg er færdig med den. Jeg vil bare gøre den større. Okay. Hvad fanden skal vi lave? Vi kunne jo smelte det her jern. Jeg skal også til at lave kistrup. Vi kan høste den. Jeg kan lige det der op. Og som sagt, ja, det er mit skin. Og så designede det. Og ja, vi er i episode 2 af sæson 1 Minecraft Let's Play. Jeg hader bare at følge dem her, det tager for mig lang tid. Så har vi gjort det. Så har vi en stik tilbage. Og lidt flip. Så har vi 3 stacks og 9. Jeg skal også til at finde noget. Gå nu ned. Peanut. Mit navn er Peanut, og jeg siger farvel. Hej hej.